Ved du, at du kan få hjælp til at finde netop den information, du skal bruge? Ved du, at der i Birk sidder 3 eksperter i informationssøgning? Ved du, at det aldrig koster noget at spørge? Infogate hjælper virksomheder og organisationer med at skaffe den information, som de har brug for i deres daglige arbejde. Vi har også hjulpet nogle af dine kolleger. En gang fik vi til opgave at finde baggrundsstof om andre store sygehusbyggerier, som det i Gødstrup. En anden gang hjalp vi med at finde relevante konferencer og messer i Danmark og resten af Norden om vandteknologi. Vi er også blevet bedt om at undersøge en belgisk virksomheds økonomi og ejerstruktur nærmere inden et eventuelt samarbejde. Statistik er der også mange, der skal bruge, f.eks. på uddannelses- eller erhvervsområdet. Når du på samme måde har brug for information, kan vi hjælpe dig. Vi har adgang til mange kommercielle databaser, hvor vi kan finde information om alt muligt, og vi er eksperter i at bruge dem. I Infogate arbejder vi udelukkende med informationssøgning, og derfor er vi blevet rigtig gode til at finde nålen i høstakken. Infogate er en særlig afdeling af Herning-bibliotekerne og sidder til dagligt i Innovatorium i Birk. Så derfor brug Infogate for at få ny viden, blive opdateret, få overblik, blive klogere og spare tid. Så bare spørg.